Vi er jeres værter. Mikkeline. Det er mig. Amdi. Det er mig. I løbet af i aften vil vi høre en række forfattere læse op. Vi vil lege med døden, som man jo skal gøre en gang imellem. Vi vil høre oplæg foredrag om, hvad er egentlig den her dødens fest. Der vil være Calavera quiz, og der vil senere på aftenen være mariachi-inspireret dansk livemusik. Men nu er det spændende forfattere, som nu Amdi. Jeg lader ordet gå videre til. Jeg har fået lov til at åbne ballet. Det vil jeg forsøge at gøre så godt som muligt. Døden er det sikreste sted at starte en fortælling, for så ved man, at historien har en slutning. Døden er et sandt holdepunkt i en piskende verden. Den er en endelig kilometersten i et sidste sving, og den er en blodig pyramide under en kogende sol. Døden tronede allerede i Sydamerika, før europæerne kom med deres sygdomme, blankvåben og pikke. Der sad han i sit kulthus og betragtede liv ebbe ud på aldre og trappesten. Der var han i alliance med solen, og der delte han sig i varianter af sig selv, for hvor man tilbragte evigheden, afhang af, hvordan man døde. Alle retninger havde et efterliv. I øst stod man op med solen, og der kom man hen, hvis man havde mistet livet på offerstenen. I vest gik man ned med solen, og denne himmel var kvindernes, for der kom man hen, hvis man var død i barselsseng. Men lige meget hvor man skulle hen, skulle man igennem døden, og der kunne selv et europæisk folkemord ikke stille noget op. Døden ændrede udseende, men ikke natur. Det blod, der blev spildt, var ikke længere krigsfangers eller brave krigeres. Det var det udæskede fluidum fra Jesu Kristi læme, og det skvulpede i mundhuler som spyt. De mange efterliv blev reduceret til tre. Himlen, helvede eller skærsilden. De første to var der ikke mange i. Skærsilden var derimod proppet med sjæle, der hverken var her eller der. Og døden huskede og vaskede og rensede og insisterede på, at de mennesker ikke skulle glemmes, blot fordi de var døde. Sådan flød det gamle og det nye sammen og størknede, som blod har for vane at gøre. Nu er mange bange for døden. De ved, at han lusker rundt i deres DNA og gemmer sig i slidte lastbilsbremser og prikker til timeglas med en knokkelfinger. De ser ham ikke længere som en del af en fortælling, der som alle andre fortællinger må ende på et tidspunkt. Måske er det, fordi de ikke forstår ham, som han blev forstået for længe siden. Måske er det, fordi de ser afslutningen på deres fortælling som verdens undergang, som det endelige punktum for alle historier. Måske er det, fordi de ikke tror på, at der eksisterer et sted mellem her og der, hvor de døde findes i en tanke eller en verden. Måske er de bange for at blive glemt. I aften glemmer vi ikke, men husker. Vi husker, at døden er mild, døden er grusom, og døden er. Vi husker på ny, og vi husker, hvad der engang blev fortalt. Derfor vil jeg runde af med et digt af den chilenske digter Pablo Neruda, også fordi der er noget smukt ved at lade en digter som Neruda, der hyldede frihed og mennesket, tale om døden. I digtet Kun døden mener Neruda også til rædsel og hvile gennem mættede billeder og en meget levende og aktiv død. Jeg har fundet digtet i Ivan Malinovskis oversættelse fra 1970, og som I kan se, har døden også været i gang med bogen. Kun døden. Der er ensomme kirkegårde, grave fulde af knogler uden lyd. Hjertet må gennem en tunnel, mørk, mørk, mørk. Som et skibbrud dør vi indefra, som om vi drukner i hjertet, som om vi falder ud af huden og ind i sjælen. Der er lig, der er fødder af koldt, fedtet ler. Der er død inde i knoglerne, som en ren lyd, som en gøen uden hund, som udgår fra visse klokker, fra visse grave, svulmende i væden som tårn eller regn.
Jeg ser til tider for mig selv kister med sejl, der fører gusne døde afsted, kvinder med døde lokker, bager og hvide som engle, tænksomme piger og gift med kontormænd. Kister stiger op af de dødes lodrette flod, den morbærfarvede flod. Mod strømmen med sejlene fulde af dødens lyd, fulde af dødens stille lyd. Døden nærmer sig den larmende kyst, som en sko uden fod, som en habit uden mand. Kommer for at banke med en finger uden sten og uden ring. Kommer for at råbe uden mund, uden tunge, uden hals. Endnu høres den skridt, og dens tøj høres tavst som træ. Jeg ved ikke, jeg forstår ikke meget, jeg ser næsten ikke, men jeg tror, at den sang har en farve af våde violer, af violer, der har vendet sig til jorden, for dødens ansigt er grønt, og dødens blik er grønt, med et violblads gennemtrængende fugtighed, og dets dystre farve er forbitret vinter. Men døden går også gennem verden, forklædt som en kust, strejfer over gulvet for at finde de døde. I kusten er døden, er dødens tunge, der søger de døde, er dødens nål, der søger tråden. Døden ligger i fælsingene, i de langsomme madrasser, i de sorte tæpper lever den henslængt, og pludselig hyler den. Den hyler med en uhyggelig lyd, der fylder lanerne, og senge sætter sejl mod en havn, hvor døden står og venter, klædt som admiral. Tak skal I have. Og nu vil jeg byde velkommen til vores første gæst, aftenens første gæst. Og det er lidt svært at sige noget om Susanne Brøgger, der ikke er blevet sagt mange gange før. Så det vil jeg undlade at gøre, men jeg synes, I alle sammen, efter i dag, skal tage en tur ind på 24/7 og høre Susanne tale med Iben Marie Zeuthen, det er for 14 dage siden, omkring konstant at være sulten, at hvordan man som forfatter hele tiden har den her dirrende hunger i sig. Det var en podcast, jeg sat stor pris på at lytte til. Velkommen til, Susanne. Ja. Sidste gang, jeg var her i Litteraturhaus for et par år siden, var med musikeren Butch Lacy. Og han døde i maj måned, og han var en musiker, der rummede de sorteste dæmoner og det sublimeste lys. Og jeg vil gerne dedicere min læsning af et essay om døden og seksualitet til Butch Lacy. Det hedder Kærligheden til døden. Jeg hørte i toget en underlig lyd inden fra kupéen ved siden af. Det underlige var ikke så meget lyden som stedet. Alle i vores kupé var virket forlegne over at være indlagt til og underlagt denne lyd af en kvinde, der gispede, stønnede og hæv efter vejret. En kvinde, som vondede sig. Der opstod snart en halvfnisen fornærmet konsensus i vores kupé om, at det nok var en paringsakt, der fandt sted ved siden af. Og det slog man sig til tåls med halvforarvet, selvom det lød som om kvinden var alene. Ingen fandt på at se efter, hvad der egentlig skete, for det kom jo ikke også ved. Det slog mig et øjeblik, at åndenøden derindefra slet ikke beroede på et samleje, men på et dødsfald. Inde i kupéen ved siden af lå en kvinde formentlig og døde for ørerne af os. Men heller ikke jeg rørte mig. Forstenet som jeg var af denne rallen på en rejse, hvor hverken seksualitet eller død burde findes. Vi ved ikke, hvad vi gør, når vi dør. Ligesom vi ikke ved, hvad vi egentlig gør, når vi gør det. Og på ansigterne i vores kupé var det umuligt at tyde, hvad der var værst. Elskovsskriget eller skriget som nød og dødssignal. Jeg opdagede da, at det uudholdelige er, at vi dybest set ikke aner, hvad det er, hvad der er hvad, at der findes et plan
ikke bare lydeligt, hvor død og seksualitet glider sammen. Derfor sætter vi en skærm for på alle tænkelige måder. Livet består simpelthen i vores utrolige anstrengelser og restløse aktiviteter for hele tiden at understrege forskellen mellem død og seksualitet. Vi gør os i den grad umage med at trække en grænse for at overbevise os selv om, at seksualiteten er noget lyst, let, legende og frem for alt levende, hvorimod døden er noget mørkt, dystert, uhyggeligt og sørgeligt. Klipper og amøber har ingen seksualitet, og de kan heller ikke dø. Bakterier formerer sig kun ved deling. De kan ikke dø. De kan kun blive tværet ud. Hunedderkoppen derimod parer sig med magen i samme øjeblik, som hun slår ham ihjel. Summa summarum. Der, hvor seksualiteten ikke er, der er døden heller ikke. Seksualiteten er ligesom døden garant for den kontinuerlige fornyelse på jorden. Seksualiteten muliggør formeringen, mens døden sørger for opløsningen af de gamle former til fordel for de nye. Hvis døden ikke fandtes, ville verden størkne i stivnede former, og der ville aldrig opstå noget nyt. Paradokset er, at hvis døden ikke fandtes, ville verden dø. Ifølge den nyere kosmologi er tomheden i universet blevet mere og mere fyldt, siden jorden opstod ved The Big Bang. Men hvad er tomrummet der fyldt med? Hvis man tør til en også mere fjerntliggende dokumentation, som for eksempel den tibetanske dødebog, så er tomheden blandt andet fyldt med pornografiske bevidstheder. Disse nærmere betegnede afdøde sjæle har ikke andet i hovedet end lyserøde slimhinder, indgange og huler, for de er kun opsat på en eneste ting. At trænge ind i en livmor og blive genfødt. Ingen ønsker fødslen frivilligt. Men hvis man ikke kan nære sig for at begære kroppen og absolut vil manifestere sig fysisk, så er der ingen vej udenom at blive født. Hvis universet viser sig at være en galopperende paringsanstalt i dødens regi, kan det jo ikke undre, at fænomenet også tog at finde sted i en togkupé. Gisp, klage, stønnen, trækninger, hiven efter vejret, hele denne åndenød, for slet ikke at tale om den nødvendige rigor mortis, dødsstivhed af visse lem, der skal til for at opføre akten, gør samlejet uadskilleligt fra et hvilket som helst rallende dødsleje. Men lige præcis fordi døden ikke indtræder endeligt, men kun antydningsvist, som en snydedød, er vi nødt til at gentage paringsdansen i det uendelige. Et helt liv igennem må vi nøjes med la petite mort og orgasmen. I kropsforeningen bliver vi et kort øjeblik befriet fra vores egen form, ved at flyde ind i hinanden og flyde ud i noget tredje. Elskoven er den metode, mennesker benytter sig af, for om ikke at dræbe hinanden, så for at blive fri fra hinanden et kort øjeblik, hvad enten de ved det eller ej. Forudsætningen for, at to kan blive til en, er, at de kan reduceres til støv. I ekstasen kan vi befri os fra begæret, fra savnet, fra længslen, fra seksualiteten og blive til intet i en kort stund. Det er ganske ubegribeligt, at det kunne komme dertil, hvor seksualiteten som i dag bliver opfattet som et festligt og fornøjeligt indslag i underholdningsbranchen. Sex er den nærmeste form for akut død, mennesker i almindelighed har mulighed for at erfare, mens de lever. Seksualoplysningen er i samme grad som den fortier døden vor tids største løgn. Filmindustrien cementerer i reglen denne generaliserende fortrængning. I de erotiske scener fokuseres næsten aldrig på ansigterne eller det hvide i øjnene, men altid insisterende
på hænder og lænder i voldsom bevægelse, fordi tilskueren absolut skal forsikres om, at der ikke er tale om smerte og død. Hvis trækningernes vrængen i ansigterne, som afslører det meste, blev indfanget af kameraet, ville vi være i tvivl. I foruroligende tvivl. Pornografien er klarere og ærligere i sit budskab. Efterhånden som industrien udviklede sig og fik frit slag, blev det stadig tydeligere, at den dybere interesse var bundet til døden. Under tiden var det endda nødvendigt at slå kvinderne og børnene ihjel for at opnå en tilfredsstillende effekt. Sammenglidningen mellem død og seksualitet er mærkbar overalt og kun tydeliggjort i pornografien. Sexdrab er hverdagskost. Hver dag verden over er der nogen, der kommer til at slå den atråede ihjel, i stedet for at, ja, i stedet for hvad? For spørgsmålet er, om der rent klinisk eksisterer andet end smerte. Er nydelsen andet end en mild grad af smerte? Danskerne har måske en alt for udviklet sans for det komiske til at dyrke elskovsmordet i større stil. Vi foretrækker så langt de uplanlagte improviserede drab i fuldskab. I Japan derimod har de dobbelte kærlighedsdrab bevæget sig fra at være højeste mode til trivialitet. Den 90-årige skandaleombruste forfatterinde Chiyo Ono fortæller, at de må huske dengang, de må huske, hvordan det var dengang i 20'erne. Ingen elskende begik selvmord dengang. Men efter at Ono-san lancerede moden gennem sin bog Kærlighedsbekendelser, begik alle elskende selvmord sammen, uden at nogen løftede et øjenbryn. I notater om et mislykket kærlighedsselvmord betror hovedpersonen sig. Vi døde sørgeligt nok ikke sammen. Men den absolute renhed, vi følte på tærsklen til døden, beviste, at vores skæbner fra deraf ville være fuldkommen forbundne, og det nærede vi stor tillid til. Jeg vil aldrig ophøre med at vente på hende. Hun er for mig den evige sol. Vi siger nok, at sex er en helt naturlig ting. Men det er en løve også. Uanset hvor meget oplysning vi får, vil vi altid være meget bange for seksualitetens kraft og krav. Når såkaldte primitive folk foretager ekstremt voldsomme initieringsritualer i forbindelse med kønsmodning, i form af fysiske lemlæstelser og blodsudgydelser, skyldes det ikke uvidenhed, men tværtimod en svidende viden om, hvilket mod det kræver at forbinde sig med seksualitets formkrævende kraft. I dag må vi bære seksualitetens byrde alene, individuelt, fordi vi ikke har nogen kirke eller offentlig instans til at fordømme den, og dermed bære en del af læsset. Vi er henvist til at demonisere os selv. Er den her røg, skal den være her for hyggens skyld? Eller er den et uheld? Er det lidt ligebrænding måske? Jeg er snart færdig. Det er overladt til den enkelte at udfinde strategier til beskyttelse mod seksualitetens voldsomme krav. Strategierne varierer fra dårlige ægteskaber, incest og utroskab til promiskuitet, homoseksualitet og kunstnerisk virksomhed. Forskellige former for modstandskamp, der alle tjener til at splitte og spalte seksualiteten. Ligesom hvis man kunne få has på en ål med en køkkenkniv. Allerhelst ville, hvis seksualiteten fyldte det hele, hvis den overhovedet kunne komme til det, lige fra Irma-poser til opvaskebaljer. Den vil meget gerne trænge ind i alle kroge, sprækker og spalter og flyde ud over det hele. Den vil gennemsyre hverdagen og verden med. Og det vil sige, at formkraften hele tiden truer med formløshed. Døden er inde i livskraften. Behovet for formløshed er lige så stort som behovet for form. Trangen til at drikke sig fra sans og samling, altså fra form,
at være død drukken, at flyde ud, forsumpe, gå i opløsning og glemme sin identitet, er en omvendt form for seksualitet. Som erstatning for kærlighed trøster man sig med lidt død. Erfarne ved, at man ikke kan hjælpe alkoholikere eller narkomaner ved at forholde sig til symptomet druk eller narko. Man er nødt til at gå ind i begærets anatomi, ind i drifternes formverden. Formen har behov for at blive ædt op indefra, da den ikke kan ændres udefra. Og til sidst, hvad står der her? Kun ganske få mennesker kan udholde at stå der på den smeltende grænse mellem udslettelse og genopstandelse, mellem formløshed og form, død og seksualitet, i kærligheden, i brand. Jesus og Buddha er et par kendte eksempler. Disse mennesker er egentlig uudholdelige for flertallet, så man er nødt til at værne sig imod dem ved at guddommeliggøre og forråde dem. For det er der i forbrændingen, den hemmelighed ligger, som alle trakter efter, men som ingen vil kendes ved. Og dog har vi mulighed for at kende den, hvis vi vil. Den åbenbares altid i kupéen lige ved siden af. Og vi bliver indviet i den gennem uudholdeligheden, når den elskede hverken kan dø eller leve, når dødslejet trækkes ud og varer ved. Det er ikke tilfældigt, at slanger og kryb er genstand for frygt og ærefrygt overalt på jorden. Det er netop de dyr, der gestalter den uudholdelige glidebane. Det, der smutter, undslipper os, glider os af hænde og fortrænges, men dog eksisterer som en frygtindgydende virkelighed. En realitet, man ikke kan få hold på, et univers, man ikke kan kontrollere. Først er den der, slangen, et sted, og så er der et andet sted, men hvordan, og hvad er hovedet, hvad er hale? Gysernes tilbagevendende special effect. Man tror, man har fast grund under fødderne, men det viser sig, at tømmerflåden er en levende overflade af krokodillekroppe. Madrassen, man forventer, er stabil og plan, kryber og kribler af orme. Maden, man regner for død, er i virkeligheden levende mider. Det er ikke tilfældigt, at slangen er et så stærkt symbol i alle kulturer. Heller ikke, at den er forbundet med indsigt, visdom og illumination. Eller at den græske lægegud Asklepios er repræsenteret af en slange, der slynger sig om en stav. Indsigten i døden er forudsætningen for at helbrede. Glidebanen, eller slangen, stiller os over for de grundlæggende spørgsmål, vi aldrig får endelig svar på, men som vi lever i lyset af. Tak. Og tak til Susanne Brygger. Og så kan der godt lige være behov for lige at trække vejret og fordøje ord. Og så vil jeg sige, at lige om lidt, så skal vi høre Edith Hernandez fortælle om alteret, som står her til jeres højre side herovre fra Mexico. Og det er et hverdagsalter, som man har inde i hjemmene. Over på Assistens Kirkegård og i Verdens Litteraturcenteret står der andre slags aldre, som de har stående ude på gaderne i Mexico. Og så vil jeg lige sige, at grunden til, at vi overhovedet laver også det her i dag, det er fordi, at vi er nogen, der er lidt trætte af, at Halloween er blevet sådan lidt meget noget med børn, der går rundt og rasler og skal have noget. Selv børn kommer og fortæller til mig, at de er trætte af, at det er bare noget med, at man skal have noget. Og hvad er det for noget? Og nu er det så dødens dag, og vi kender noget med sugar skulls. Det ved vi, hvad er. Men hvad er det for noget? Så der er mange spørgsmål. Og det er det, som Edith Hernandez vil fortælle os om. Hvad er de forskellige symboler? Og så vil jeg lige sige, at oppe i baren, så står der nogle kranier, og de skal repræsentere sugar skulls.
de var bare svære at lave, så dem vi har, de er lavet i lær. Og I må er velkomne til at tage et hver især og skrive et navn på en, som I vil minde, som er død. Jeg har skrevet min farmor, for eksempel Tove, og hun står derop som en, jeg gerne vil mindes. Det er den måde, man gør det i Mexico, og nu vil jeg lade ordet gå videre til Edith. Tak alle sammen. I er meget velkomne til at fejre sammen med os til torsdag fejring. Det har en stor betydning til alle os, ikke kun til alle det er mexikane, men til alle. Og jeg vil meget gerne fortælle jer, hvordan fejrer vi i Mexico og også i Oaxaca. Mine forældre begge er zapotecas fra Oaxaca. Og der har jeg lavet en altar, una ofrenda de muertos, som vi plejer at gå til at hjemme med ting, vi har også i denne årstid. Så jeg håber, at I har også interesse og måske noget fuldelse til at gå derhjemme. I Mexico fejrer vi tre dage. I 30. oktober mindes vi alle de unge og børnene. 1. november fejrer vi Allehelgens dag, som vi også går her. Og i dag mindes vi alle de los fieles difuntos, alle sjælene. Og hvad betyder det? Det betyder, at vores familie, vores venner, måske nogen vi kendte, måske en kusnens bila, måske Kim Larsen, måske er også her. Og hvis vi har det en kæledyr, det er også, fordi faktisk mindes vi alle, der har haft en sjæl. I Mexico har vi den slags altar, som I kan se der. Og der er masse symboler, jeg vil gerne fortælle om, hvad betyder det. Vi har den traditionelle pan de muerto, der er brød, og der er en repræsentation af kroppen. Vi har sticks. Vi bruger dem i Mexico til gamle mennesker, så det kan gå. Fordi vi tror, at det kommer fra en lang vej, og det er tørste, og det er også sultne. Derfor har vi her mad og frugt og blomster. Vi tror, at det er måske tørste, så vi har et glas vand. Det er noget elementer, der er meget vigtigt, fordi denne tradition kommer ikke fra vores meget, meget gamle tid. Det er også for spanske kommer til Mexico. Så man kan finde kræne, det er også i pyramider, man kan finde, det er alle denne symboler, hvor vi kan se, at døde er noget vigtigt, og vi er ikke bange for. Så vi har det lys, fordi det vil sige lys, og det kan dufte, det blomster, duft og frugt og mad selvfølgelig. Vi alle skal leve på vores traditionelle mad. I Oaxaca lever det med tamales, mole, chokolade. Det er noget, der er meget fra Mesoamerika og meget fra Mexico faktisk. Vi har årstids blomst og frugt, selvfølgelig. Vi dækker også noget mezcal, tequila, det er en slags tequila. Og vi også har en lille ål, måske, hvis vores familie også gænger lige. Og han eller hun, eller bare noget, som det gænger lige.
Det er også i altan, kan vi finde man nogle slik, cigaret, og så salt, fordi vi kan måske få noget mad uden sukker, men ikke uden salt. Salt er noget, der er vigtigt, og det er også, repræsenterer også noget. Så vi kan finde alle elementer, de fire elementer. Vi har ilt, vi har vand, vi har alle ting, der kommer fra jorden, og vind, det er også musik, det er også noget, kommer lyd, kommer også. I Oaxaca, det er meget vigtigt, og det er meget berømt for nogle orkestre eller en musiker. I denne dag, som det går der i las comunidades indígenas, i det lille byen i Oaxaca, alle kommer. Det begynder at slå, hvad hedder det, de la campana. Og alle mødes der i kirken. Alle kvinder eller børnene har blomster eller lys. Det kommer også repræsentanter fra kirken. Og det kommer musikker. Så det begynder at gå til kirkegården. Det er klokken 6 om morgenen. Så først repræsentanterne fra kirken med denne kors og med denne incienso, hvad vi bruger til at vise sjælene vejen. Bagefter kommer musikker. Det spiller marchas funebres. Det er meget speciel musik, I alle kender fra andre komponister, Chopin eller... Men der i Oaxaca, det er noget, der er meget fra vores lokale område, hvor vi alle kender denne slags musik. Og det er noget, man behøver ikke til at kende musik. Man kan føle sig, fordi musik tæller alene. Og så kommer det til kirkegården. Først kommer det repræsentanterne fra kirken, og det står der i midten af kirkegården. Og bagefter musikker tager deres egen plads. Og bagefter kommer mennesker med de blomster og lys. Og der kommer først i midten, hvor der er et fælles rav. Og det betyder, at vi alle skal sætte der noget. Og så det betyder, at det er til alle dem der i kirkegården. Og bagefter, alle går til sin egen familie, hvor vi så snakker med dem. Det er en tid, hvor vi kommunikerer problemer, situationen, det har sket denne, som hvis det er i liv, fordi vi fortæller dem. Og faktisk, kvinden siger, vi er her i dag, vi kom på besøg dig, vi håber, at du kommer hjem, vi har lavet denne lækker mel. Og det er mezcal, som du plejer at drikke, eller noget. Så det er meget smukt. Også til børnene, hvis der var en. Og så bagefter, alle tager sin vej og går hjem. Og så det har allerede nogen altar, som I kan se her. Så, og det begynder til at tætte mere mad i. Nogle spørgsmål kan være, kan vi spise den mad? Selvfølgelig er frisk mad er noget, det er en tid, hvor vi alle fejrer sammen. Det tager duft, det tager lugt, det tager smagt mad, og vi spiser mad. Og I alle lever, hvad I har lyst til. Så faktisk, I alle velkomne til at komme til altaret, når jeg er på vej hjemme, og få noget frugt. Også hvis I har lyst til at gå derhjemme, I kan gå det, hvis der er ingen regler. Hvordan skal man dække en altar, en offrenda? Det er noget, vi tror. Vi har aldrig sig sjældene, selvfølgelig. Men vi tror, og jeg synes, at det er noget, det er også noget, vi har brugt for. Det er noget, vi skal gå, fordi det er noget, hvor vi kan mindes vores familie. Er den tid,
hvor vi er sammen. Også i Mexico, som jeg har sagt, vi er ikke bange for at fortælle børnene om. Vi alle dækker altaren på det samme tid. Vi alle lever mel. En lever den der, den anden lever en anden ting. Så i Mexico er vi ikke bange for at tale om det døde. Og for at mindes vores afdøde familie, venner og inklusive vores afdøde kæledyr. Faktisk er det dødsdag en højtid, som vi ser meget frem til at fejre. Tak. Tusind tak, Edith. Mange tak. Og så vil jeg give ordet her næst til, jeg skal bare lige sige, at der er nogen, der har malet på nogle sugarskulls af ler, og tusinder, de skulle være sådan lidt rundt omkring. Så det kan man stadigvæk også til jer, der er kommet ind. Man kan mindes de døde ved at skrive navnet på panden på sugarskull, lavet af ler. Det er den måde, de mindes de døde. Det er den måde, at man bruger de her sugar skulls. Jeg vil lige sige øvrigt noget, som jeg ikke vidste, at hvorfor de er lavet af sukker. Det er simpelthen fordi, at mexikanerne havde ikke mange penge, da de skulle lave kunst til dødens dag. De havde ikke råd til at købe dyr glaskunst fra Europa til kirker osv. Så hvad skulle de gøre? De havde sukkerrør, så de lavede kunst af sukker. Og derfor så er der noget, der hedder sugar skulls i dag. Nå, men nu vil jeg give ordet videre til Jeppe Brixvold, som jeg ved har været i Mexico med forfatterskolen her for et halvt års tid siden. Og han har bragt tre historier om døde med sig. Og dem vil han komme og fortælle om nu, så jeg synes, vi skal give ham en hånd. Til Jeppe Brixvold. Mange tak, Mikkeline. Ja, det er rigtigt, jeg har været i Mexico her i år, i foråret, og jeg tænkte, at jeg vil prøve at sætte et par fotos til den her oplæsning fra Mexico. De kommer på lige om lidt, tror jeg, men jeg kan lige fortælle jer helt faktuelt, hvad det er for noget. Først er der et jadehoved, en slags dødsgud, formoder man, som kommer fra en forhistorisk boplads nede i Oaxaca-området, men som nu befinder sig på det antropologiske museum i Mexico City. Derefter kommer der en udsmykning af en hvælving i en kirke i Oaxaca, som skildrer et træ med mennesker forbundne. En slags træ over generationerne, og som antyder forbindelsen mellem de levende og de døde. Derefter kommer der et alter, måske lidt eller det, der står herovre. Det er fotograferet i et bibliotek i byen Puebla. Og hvis jeg husker rigtigt, så hedder biblioteket Biblioteca Polifaxiana, og er det første bibliotek overhovedet i nogen af de to Amerikaer. Det er altså oprettet i Mexico. Der står et alter der i stueetagen, eller stod. Det var et midlertidigt alter, og, da jeg var inde og se det bibliotek. Og endelig til sidst, et foto af bjerget Popocatépetl, et af de guddommelige bjerge, man kan se fra Mexico City. Så ved I det. Det er de fire fotos, der kommer til at kunne ses på bagvæggen her. Jeg ved ikke, om man skal have lyset en lille smule ned, så man bedre kan se de der fotos, hvis det kan lade sig gøre. Nå, det finder vi ud af efterhånden. I hvert fald er det rigtigt, som Mikkeline sagde, jeg vil prøve at læse tekster, ikke tre historier om døde, men jeg vil læse tekster til tre forskellige døde, der har betydet noget for mig.
Og den første er mexikaner, og det er Juan Rulfo. Måske den største mexikanske forfatter i det 20. århundrede, i hvert fald en af de mest indflydelsesrige og berømte. Jeg læser et lille stykke fra hans roman Pedro Páramo. Ja, og så kan jeg introducere de to andre, når jeg kommer til dem. Pedro Páramo er en roman om den unge mand, Juan Preciado, som lover sin mor på hendes dødsleje, at han vil rejse til Comala for at opsøge sin far, som han aldrig har mødt, Pedro Páramo. Meget mere behøver I ikke at vide. Han ankommer til Comala og finder snart ud af, at Pedro Páramo ikke rigtig findes som levende menneske i hvert fald. Men byen viser sig at rumme erindringer fra, der i det hele taget ikke særlig mange levende mennesker i Comala, kan man roligt sige. Til gengæld rummer byen stemmer fra de døde. Og jeg har faktisk ikke helt besluttet, hvor jeg skal standse, så jeg forventer ligesom, at Juan Rulfo på et tidspunkt bare markerer, at nu er det nok. Det er Uffe Harders oversættelse. Nej, det er det sørme ikke. Det var den første danske oversættelse. Det her, det er Annette Rosenlunds oversættelse. Det var i hundedagene, hvor den varme augustvind spreder den rødne stank af sæbeurt. Sådan der. Vejen gik op og ned. Den går op og ned alt efter, om man kommer dertil eller tager derfra. For den, som kommer, går den opad. For den, der tager derfra, går den nedad. Hvad var det, de sagde, at landsbyen der hedder? Comala, her. Er de sikre på, at det allerede er Comala? Ja, her. Helt sikker. Hvorfor ser den så øde og forladt ud? Det er tiderne, her. Mine forestillinger om dette sted byggede på min mors minder, på hendes længselsfulde beretninger og klagende suk. Hun havde levet sit liv i længsel efter Comala, efter at vende tilbage, men det blev aldrig sådan. Nu er det mig, som kommer tilbage i stedet for hende. Mine øjne er fyldt af det, hun så, for hun gav mig sine øjne at se med. Når man er kommet over bjergpasset Los Colimotes, er der et vidunderligt syn ud over en grøn slette med gule stænk af modne majs. Herfra kan man se Comala, der ligger som en hvid plet i landskabet og lyser op om natten. Og hendes stemme var hemmelighedsfuld og dæmpet, som om hun talte med sig selv, min mor. Og hvad skal de i Comala, om man må spørge, spurgte han. Jeg skal besøge min far, svarede jeg. Åh, javel, sagde han. Og så tog vi begge igen. Vi gik sammen ned ad skrænten til lyden af æslenes hove. Mine øjne værkede i den kvælende augusthede. Han skal nok gøre stads af dem, lød det fra ham, som gik ved siden af mig. Han bliver glad for at få besøg efter alle de år, hvor der ikke har været nogen. Derpå tilføjede han, han bliver glad for at se dem, uanset hvem de er. I det vibrerende sollys lignede sletten en klar lagune med opstigende dampe, hvorigennem man kunne ane den grå horisont. Og længere borte en bølgelinje af bjerge, bag hvilket et fjernt øde bredte sig. Og hvordan ser deres far ud, om man må spørge? Jeg kender ham ikke, svarede jeg. Jeg ved kun, at han hedder Pedro Páramo. Åh, javel. Ja, sådan hedder han, har jeg fået at vide. Jeg hørte atter æseldriveren svare med sit åh, javel. Vi havde mødtes ved Los Encuentros, hvor flere veje mødes. Jeg stod og ventede der, til manden pludselig dukkede op. Hvor skal de hen, spurgte jeg. Nedad her. Kender de et sted ved navn Comala? Det er der, jeg skal til. Jeg begyndte at gå bag efter ham i det, og forsøgte at holde trit med ham, indtil han tilsyneladende bemærkede, at jeg fulgte efter, hvorefter han saknede farten. Derefter kiggede vi side om side, så tæt, at vi indimellem strejfede hinanden skuldre.
Jeg er også søn af Pedro Páramo, sagde han. En flok ravne fløj hen over den øde himmel, mens de udstødte skingre krar, krar, krar. Efter at vi var kommet op over bjergene, gik det nedad hele tiden. Deroppe blev varmen dog dæmpet af en svag luftning. Nu bevægede vi os ned i en hede, og ikke en vind rørte sig. Der lå ligesom en forventning over alt. Har varmt, sagde jeg. Ja, men dette her er ingenting, svarede den anden. Bare vent og se. Varmen føles endnu stærkere, når vi kommer til Comala. Man skulle tro, det var selve jordens arne, porten til helvede. Mange af de døde derfra vender tilbage efter deres tæpper, når de er kommet i helvede. Kender de Pedro Páramo, spurgte jeg ham. Jeg tog mod til mig, fordi jeg i hans øjne kunne spore en vis imødekommenhed. Hvem er han, spurgte jeg igen. Et levende nag, svarede han. Se der, siger æseldriveren og stopper op. Kan de se den bjergtop der, som ligner en svineblære? Lige der bagved ligger godset midt i Aluna. Godt. Vend dem så derover imod. Kan de se bjergkammen derover? Kan de se den? Og vend dem så i den retning der. Kan de få øje på den anden bjergkam der, som er så langt borte, at man knap kan skimte den? Godt. Alt det der er Media Luna, så langt øjet rækker, som man siger, og alle disse jorder er hans. Men vores mødre måtte føde os i utide på en strømmåtte, selvom Pedro Páramo var vores far. Pudsigt nok var det ham, der sørgede for, at vi blev døbt. Det blev de vel også, ikke? Jeg kan ikke huske det. Skrid af helvede til. Hvad sagde de? At vi er lige ved at være fremme. Ja, det kan jeg godt se, men hvad er dog det her? En piplærke her, sådan kalder man fuglene her. Det var ikke dem, jeg mente. Det var landsbyen, den ser så øde ud. Så forladt, man skulle slet ikke tro, at der boede nogen. Ikke nok med, at man slet ikke skulle tro det. Sådan er det faktisk. Der bor ikke nogen. Jamen, hvad med Pedro Páramo? Pedro Páramo er død for mange år siden. Så går jeg videre til en tekst, jeg selv har skrevet. Og den dedikerer jeg til den danske forfatter Johannes Jørgensen, som ikke har noget stort navn i dansk litteratur, blandt andet fordi han konverterede til katolicismen og blev meget upopulær på det. Det er den ene. Den anden person, som den her er dedikeret til, er Sankt Frans af Assisi. Faktisk læste jeg også noget af den her op sidste år, da Traume inviterede mig til at være med her. Men eftersom jeres aftener har sådan en rituel karakter, så tænker jeg, at det kan man godt gøre igen. Sankt Frans af Assisi var led og ked af verden og kunne ikke se nogen mening med noget. En dag forlod han sin by og sin familie. Han forlod alt, han kendte til, for at følge Kristi forbillede og vandre over jorden. Frans var ingen Buddha, men også han havde levet et komfortabelt, velkonsolideret, bekymringsløst liv. Han havde ingen brug for kirker. Han sled i det i månedsvis med restaureringen af Sankt Damian Kirke lidt uden for Assisi. Men der var han en ung mand. Senere bad han hellere under åben himmel. Som ung havde han elsket svigerturene med sin kreds af unge, rige købmandssønner i Assisi. Han optrådte ofte som jonglør for mor og vennerne. En dag fra gaden så han dem sidde på en lille balkon et par meter oppe, og nedenfor stod en gruppe tiggere. Frans satte foden på en gammel krøblings ryg og ændrede på den måde balkongen i sit lysende gule velurtøj med bjæller og narehat. Vennerne jublede. Senere angrede Frans sin handling, men det lykkedes ham aldrig at finde den gamle tigger og sige undskyld. Senere fik han afsmag for alle disse fornøjelser, som kun havde tjent til at distrahere hans længsel. Han drog i krig for at mætte længslen. Han drog til Apulien og sluttede sig til en eller anden greves hær, men
Om natten, før han skulle i sit første slag, kom en stemme til ham og sagde, at dette er ikke den kamp, du skal kæmpe. Og Frans rejste hjem til Assisi igen. Når vennerne gjorde nar af ham for hans fejhed, sagde han, at han havde fundet sig en skønnere brud. På en turisttur til Rom byttede han tøj med en gammel tigger og gik ud og stod i et par timer og tiggede i en kirkes forgård, kun for at prøve, hvordan det var. Få måneder senere påbegyndte han sin restaurering af Sankt Damian, som ligger ensomt uden for byen. Han sov under åben himmel derude. Han tiggede sig til byggematerialer, hvor han kunne, og fik til føden af Sankt Damians præst. Men selv ikke dette enkle liv tilfredsstillede ham. Han følte sig bundet af sit arbejde, og en dag ville han heller ikke længere stå under præstens beskyttelse. Han gik så ud og begyndte at tigge i Assisis gadedør, og han fik skålen fuld af den mest uappetitlige mad, en sjat suppe, lidt kyllingeben fra fejebakken, rådne salatblade, og han sad på en trappe med skålen. Han holdt sig tilbage fra at spise i lang tid, men, fortæller han i sine Analectes, da jeg tog af føden, smagte den bedre end nogen anden mad, jeg havde spist. Frans dryssede aske over sin mad, hvis den smagte for godt. Hvis nogen spurgte ham, hvorfor, forklarede han, at søster Aske lærer mig om mådehold. En dag standsede han op og kyssede hvert et sår på en spedalsk mands hænder på landevejen uden for Assisi. Derefter gav han den spedalske, hvad han stod og gik i af klæder. Derefter fandt han en særk et sted og bandt en snor om livet og sagde, at fra nu af ville han ikke gå i andet tøj. Og denne særk var ikke hans, han ville give den fra sig, hvis nogen bad om den. Robert Musil var et moderne menneske. Man kunne ikke tåle at røre penge. Hans kone måtte altid med, selv når han blot skulle en tur med bussen, så hun kunne betale billetten. Robert Musil kunne ikke engang tåle at have penge på sig. Nøjagtigt sådan havde Frans det også med penge. Robert Musil sagde, kast alt på bålet, sælg dine sko, og det var netop det, Frans havde gjort. Frans havde ingen sko. Han gik altid barefodet. Han sagde, at jorden, vores søster, må holde sig smuk. Frans kaldte jorden for sin søster, vandet for sin søster, vinden for sin bror og solen for sin bror. Han ønskede ikke andet, sagde han, end at leve iblandt dem i fred. Til genopbygningen af Sankt Damian Kirke havde han også brugt af sin fars penge. Og faren, den gamle klædehandler, stævnede ham. Frans mødte op i byretten, og på anklagerne svarede han blot, at han ville betale sin far alt det tilbage, som han skyldte ham. Og han gik ud og aftog sig sit lasede tøj og kom tilbage med det over armen og lagde det foran sin far. Og derefter erklærede han, at nu havde han ingen far i denne verden længere, at Gud, som bor i himlen, var hans eneste far. Springer vi lidt. Og vi er kommet til det her alter i Puebla, kan jeg se. Der er dukket marker op nu mod en grønne kålmarker, så langt mod vest man kan se. Stien slutter sig til en lille asfaltvej, som går direkte igennem. Så vidt jeg husker, er det kun en overgang på 3-4 kilometer, før heden er tilbage. Det er et sært syn her på skillelinjen, grænsen, som trukket med lineal, den blege, tørre hede til venstre, og de saftige marker til højre. Det kunne se ud, som om markerne var blevet rullet ud, som en kunstig græsplæne, eller som om en stor harve var blevet trukket hen over heden og havde fjernet alt undtagen det stride, blege græs. Heden med dens blidhed, dens bleghed, dens vind, dens nøgne sol, er skønnere end de tunge marker. Sådan er det. Heden er den skønneste her. Sankt Frans af Assisi kom ind imod Assisi til hest og passerede en spedalsk på vejen.
og en stemme viskede, at hvad du før foragtede, skal nu være din sødeste glæde. Og Frans vendte sin hest, red tilbage til den spedalske og steg af. Han gav manden alle sine penge, hældte dem ud på vejen foran ham, men den viskende stemme gentog sin formaning, at hvad du før foragtede, skal nu være din sødeste glæde. Og Frans tog sin kappe og sit tøj af og gav det til den spedalske, men stemmen gentog blot endnu en gang formaningen, at hvad du før foragtede, skal nu være din sødeste glæde. Hvorefter Frans kastede sig ned og kyssede hvert et sår på den spedalske mands hænder, og det var, siger han i sine Analektes, den sødeste glæde. Frans' drøm, hvor han kom ind i farens klædehandel, og i stedet for stof og tøjruller på hylderne lå der våben, og krigsudstyr på alle våbne var et kors. Og Frans misforstod drømmen og drog i krig, men aftenen før han skulle i kamp, kom en stemme til ham og sagde, at dette er ikke den kamp, du skal kæmpe. Og da Frans vaklede mellem at hellige sig eneboerlivet eller beholde lederskabet i den hurtigt voksende orden, kun 10 år efter, at han første gang havde stået med tiggerskålen i Assisis gadedør, som fortalt, var der næsten 3.000 gråbrødre. Allerede 3 år efter Frans' første vandringer havde en gruppe på godt 50 brødre sluttet sig til ham. Der var ingen det første år, men i løbet af et halvt år sluttede 2 brødre sig til ham, nemlig broder Ikidio og broder Quintavalle, og derefter kom der flere og flere. Efter 5 år måtte Frans rejse til Rom for at ansøge paven om godkendelse af ordenen, og dette uden at han på noget tidspunkt havde bedt nogen følge sig. De må jo have følt, at han virkelig havde fundet en skønnere brud. Alle lige fra de første år fulgte ham på eget initiativ. Broder Quintavalle for eksempel solgte en stor købmandsgård, gav sine penge væk, forærede alt sit resterende gods til de fattige. Frans var en inspiration for disse mennesker. De så den enkle sandhed i hans liv. Han var en lille mand, ikke mere end 155 cm høj, men hans tro overbeviste alle, der mødte ham, også paven, som efter at have hørt på Frans i en halv time, begyndte at græde af bevægelse, så han ikke kunne standse. Brødrene begyndte at arbejde for de fattige, syge og spedalske, i alle norditalienske byer, og i det deres ordensregel forbød dem at eje fast ejendom, hvor de ingen trussel imod hverken værtslige eller kirkelige magter. De bredte sig på få år til hele Europa. Små broderskaber af tiggermunke, der levede på landevejene. Kun 10 år efter, at Frans første gang gik ud for at tigge, kom de første 6 gråbrødre til England i en lille robåd. Det var en tid med stort befolkningsoverskud i Europas byer og stor uro. Der var mange mennesker, der valgte en anden vej ved at følge Frans eksempel. Men som sagt, kun 10 år efter hans første tur med tiggerskålen rundt i Assisis gadedør, var ordenen blev så uoverskuelig, og en del af de nye brødre, som var præsteviede, forsøgte at få ham til at slække på de oprindelige fattigdomsidealer. Han brugte, kort sagt, for meget tid på politik, og sad lænket til skrivebordet i månedsvis for at skrive et regelsæt for ordenen, men valgte så altså til sidst at frelægge sig alle administrative pligter og trække sig tilbage til eneboertilværelsen. Men broder Egidio og søster Clara vandrede op til Subasio-bjerget for at råde ham til at fortsætte sine prædikner, i det de sagde, at der var mange folk, der stolede på ham nu. Men Frans nægtede at gå tilbage. Men broder Egidio og søster Clara søgte støtte for alle de gamle brødre, som Frans stolede på, og til sidst overtalte de ham til at prædike. I det mindste nogle få gange til, og de fik ham med ned fra hans hule. Og på vejen kom de forbi en stor mark, hvor der sad fugle i træerne, og Frans sagde nu til de 2 ledsager, at han ville tale Guds ord, og han begyndte at prædike, og fuglene kom flyvende fra hele marken og sad i store grupper om hans fødder, og han fortalte dem, at de var elskede af Gud, at de var Guds sande yndlinge, at han gav dem føden, uden at de behøvede at så eller høste, at han havde givet dem varme fjer, så de ikke skulle tænke på tøj, at han lod dem flyve frit overalt, at de alene kendte vinden, som kan rejse, hvorhen den vil, og at de skulle takke og prise Gud med sang for denne nåde. Og fuglene elskede Frans' ord, og fløj op og sang over hele dalen om Assisi. Og en anden gang tidligere havde Frans prædiket på et torv i en lille by nær Rom, og en flok svaler havde kvidret i luften over ham, og Frans havde bedt dem tige og vente med at synge, til han var færdig.
Og dette gjorde svalerne, for de respekterede ham. Og Frans bad Broder Sol om at skinne lidt mindre stærkt, fordi Broder Sol udtørrede jorden, så de nye skud ikke kunne skyde, og derfor havde fuglene svært ved at finde føde. Og Broder Sol så fornuften i Frans' ord og dæmpede sig i en hel uge, så de friske skud fik ro. Og da en flamme fra ildstedet fik tag i hans kappe, og Frans slog på kappen og slukkede ilden, kastede han sig straks ned i bøn og anklagede sig selv for at have frarøvet Broder Ild hans føde. Men en nat, hvor han ville bede, blev savnet efter en hustru forstærkt. Han kunne ikke samle sig i bønnen og gik uden for hulen, hvor der lå tykt med sne. Han byggede 7 snefigurer på række og gik nu foran dem og sagde, du er min hustru, og I mine 2 sønner og 2 døtre, og I 2 min Karl og min tjenestepige. Der står I nu og fryser og forventer, at jeg skal give jer varme klæder, men hvordan skal jeg dog hjælpe jer, jeg som ikke engang kan holde mig selv varm? Og som ældre havde Frans isoleret sig et fjernt sted i bjergene, kun Broder Leone vidste nøjagtigt, hvor. Der var en lille bro over en slugt, og på den anden side på en spids bjergkam boede Frans i mange måneder, og Leone skulle kalde over til ham, om han ønskede besøg. Men en nat, hvor Leone sad og vågede på vores side og kaldte over, kom der intet svar. Det var en frosthvid, stille nat, og Broder Leone blev urolig og krydsede broen, trods Frans' forbud, og sneg sig ind imellem træerne til en lille lysning, hvor han fandt Frans liggende udstrakt på maven i sneen, og igen påkaldte han Gud med disse ord, hvem er du, min herre, som i din storhed er ufattelig, og hvem er jeg, som er det usleste kryb på jorden? Dette blev kaldt bønnen om de 2 afgrunde, det størstes afgrund og det mindstes afgrund. Og Satan, der kom til Frans en nat og sagde, selvplager, hvor kan du tro, at Gud vil åbne sit himmerige for dig? Større synder end nogen for din forfængelighed. Og Frans svarede ham, så tag den til dig, for jeg ønsker intet af dit. Og Satan sagde, du skal komme til mig. Og i lang tid turde Frans ikke se sine disciple i øjnene, for han var bange for, at han kunne komme til at skade dem. Og da de hellige navlesår kom, og Frans forsøgte at skjule dem for sine disciple, men sårene var for alvorlige, det blødte fra hans hænder uden ophør, og Broder Leone måtte forbinde ham, og en anden broder, ikke Egilio, men en anden, så Frans' store sår i midjens ene side og måtte vaske det såret fra den lanse, de havde stukket Kristus med, da han hang på korset, og dette beviste for alle, at Frans havde levet et liv tilegnet Kristus. Ja, Frans var altid tæt på Gud, og engang betroede han broder Cantavalle, at netop mens alle i Assisi troede, at han var sindssyg, følte han sig mest sikker på Guds kærlighed. For Gud er en skinsyg elsker, der ønsker mig for sig selv. Guds lyst, ligesom Gud på uforklarlig vis kan være hele sig selv i enhver partikel, og derfor også i hvert levende væsen, hver fugl, hvert græsstrå, men også i enhver flamme eller enhver vind, og derfor også i hvert menneske. Sådan kan den enkelte aldrig forestille sig nogen anden Gud end hans egen Gud. I virkeligheden findes der ikke 2 mennesker, der har samme Gud. Og Frans, der levede så tæt på Gud og forstod, at Gud var helt i hans egen oplevelse af ham, og kærlighed til ham sluttede herfra, at han selv også måtte være Guds helt egen elskede. De 2 sammen. Hedens lyst. Stien kanter en stor sært formet bakke som en fold i et stykke gyldent fløjl. Så løber den ned efter imod et væltet træ, hvidt afpillet og tørt i solen. En gren strækker sig ud over stien i en halv meters højde. Man vil så let som ingenting kunne træde på den gren og knække den. Den må have været der i mange år, og den er jo død. Alligevel har ingen knækket den. Alle 30.000 forbitragende mennesker om året tager et lille sving udenom. Den fælles Gud, de forbitragende pilgrimmes fælles Gud, er umiskendeligt i denne gren.
Grenen er som sagt død. Det er blevet aften. Det er koldt. Jeg har besluttet at overnatte herude. Solen kaster et rødt skær over papiret. Jeg har ikke mere at sige. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tog hæftet frem igen. Det er alligevel, som om der er noget at sige. Måske kun det, at solen kaster et rødt skær over papiret. En grøn fugl kom flaksende hen over himlen. Tak skal jeg. Vent lige lidt, Jeppe, fordi at jeg tænker, at du lige kan fortælle, hvad det er for en tekst om Frans af Assisi. Er det en bog, du har lavet? Er det en, man kan købe? Er det en, der er udgivet? Ja. Det er et par år siden. Det er en del af en længere tekst, der hedder Hæfte, og som omhandler en pilgrimsvandring. Halvvejs fiktion, halvvejs selvbiografisk, må man sige. Der kommer ind imellem de her afsnit, hvor pilgrimmen ligesom beruser sig i erindringerne om Frans af Assisi, kan man sige. Bogen hedder Hæfte. Ja. Super, tak skal du have. Mange tak til Jeppe. Så er det ved at være tid til pause. Og den kommer lige om lidt, fordi at vi har en Calavera-konkurrence-quiz. Og Calaveras... Hvor mange ved, hvad Calaveras er? Rækker fingeren op. Okay, der er nogen, der ved det. Nej, men det betyder... Calavera betyder jo kranje på spansk. Og Calaveras, det er digte. Det er rim, som man laver på dødens dag i Mexico, for at gøre grin med ofte politikere og magtmennesker, så man kan kritisere dem på en acceptabel måde. Og Calaveras, det er 500 år siden, at nogle af de første Calaveras, de blev skrevet i Spanien og forskellige steder i Europa, så de har også været rundt omkring. Men nu er det altså meget i Mexico, at der bliver brugt calaveras. Jeg har ikke stødt på det i Danmark, men vi har lavet nogen her i dag. Nogle calaveras. Og der er konkurrencen, at I skal gætte, hvem det er, som vi nævner her i tre calaveras. Calaveras hedder det. Og når der så er pause, så oppe på, i baren, der ligger nogle gule små kort og nogle kuglepenne, og der kan man skrive, hvem det er, de tre forskellige. Jeg vil lige nævne, der er en person, der er en pengeinstitution, og der er et fodboldhold. Så lad os bare nævne, at det er de tre ting, de kategorier. Og dem kan man så skrive, hvem er på de her kort, gule kort, og så sit navn selvfølgelig. Og så kan man vinde en drink i baren. Ja, tequila for eksempel. Men der, jeg vil også lige gøre reklame for naturvinen. Den er virkelig, virkelig god. Naturvin. Nå. Jeg vil så tage den første. Her lå en fed politiker. Købte sko til 2.000 kroner. Så der var ikke råd til kiste. Jeg skal lige sige en ting. Jeg bliver nødt til at afbryde mig selv. Der skal selvfølgelig siges, at de her calaveras, de bliver lavet sådan, så at man snakker om personen, som om personen er død. Men det er en levende person. Ja, så det er på den måde. Her lå en fed politiker, købte sko til 2.000 kroner, så der var ikke råd til kiste. Den ene sko blev brugt som urne. Som formand for Klimafond fløj han på første klasse turene og efterlod sig et sørgeligt hul i ozonlaget. Han døde brat, da en neongul dragtbærende her af kontanthjælpsmodtagere i nytteindsats kom til at antage ham for at være japansk pileurt, en dominans i naturen, som de var blevet sat til at fjerne, da de ikke måtte gøre det arbejde, kommunens anlægsgartnere fik løn for. Nu hviler han i egen aske og tænker,
Gid min urne var en Gucci-taske. Så kan I tænke over, hvem det er. Amdi? Ja, Mikkeline sagde, kan du ikke lige skrive et par af dem her? Så det har jeg aldrig prøvet før. Så det gjorde jeg. I et mikroskopisk land, der ligger højt mod nord, skete det en dag, at perler kom på snor. Først var der mænd klædt i undskyldninger og slips. Så kom investorer, der burde have været strips. Dernæst blev det klart, at der var andre filialer. I de baltiske lande var der fyldt med skandaler. Det åbnede sig op som en bums trykket ud. Med et var alle nøgne, helt uden skrud. Og alligevel råbte nogen, der er intet galt her. Tag det nu roligt, jeres fem høns er en fjer. Men der blev det for meget, og banken døde brat. Tæsket rent til døde med et gammelt rundboldbat. Nu flyder bankens lig på underverdens flod, men færgemandens mønter er hos os, som den forlod. For når man vasker penge, så de skinner knogle hvidt, tæller hver en øre på det sted, hvor man har skidt. Ja, hvad må det er? Og nu den anden af mine, den tredje i alt og den sidste. I septembers første dage, du husker dem endnu, var der uvenskab i landet, især i DBU. Der blev råbt, og der blev skrejet, stor uenighed opstod mellem trænere og spillere og holdet, de forlod. De nægtede at trække nationens røde dragt. Kun penge kunne tale, men lige her blev intet sagt. Så der skete det, der måtte, et alle kaldet ud. Vil du kæmpe for dit land? Vil du ærligt stå for skud for din handling og din vilje for dit skruebrækkeri? For lige meget hvad du gør, er der nogen, der vil sige, hvad laver du din landsforræder, tænk dig derom. Det er os mod dem, dem mod os, tak fordi du kom. Og kampen var på udebane ned i Slovakiet, og skærmene var tændt over hele kongeriget. Nationen så for helte, så til mens holdet døde. Da sidste fløjt lød ud, var der ingen morgenrøde. For nu kunne der forhandles med landets nu giganter, og dværgene blev glemt, de satans psykofanter. Og så er der pause, og så vil jeg så bare lige sige, at pausen var kvarterstid efterhånden. Ja, kvarterstid. Og så efter det, så er der spændende foredrag af antropolog Regner og Christensen. Og der er også Efrin Gonzalez, der taler om guatemalanske store drager. Hi everyone. Well, first of all, thank you very much for having me tonight. We were talking before that normally this event is more Mexican-based, so I would like to just plug in as Guatemalan, deeply Guatemalan, acknowledging Mexican culture in my blood as well. So today I'm going to express you one instance of how we celebrate death in Guatemala. So my presentation has three parts. The first one will be a short poem. Then I will make a reading of a background of what it is, what I'm doing. And finally, I'm gonna read a comment from my own thoughts. So announcements, I'm happy to present my book of poetry. I just delivered it, so I'm happy. I just wanna say it. I brought with me a book from the Mayan culture called Popol Vuh, and this is one of the knowledge that survived the encounter within Mayans and Spanish a long time ago. This is some sort of Bible, let's say. It's about the cosmovision of how human beings were created according to Mayan people. Basically, we are made out of maize. So that's good. And we are going to talk about death and the poetics of the wind. And I'm going to start doing a little bit of a crazy thing here. Get out, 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 get out.
throw the papers to the wind and frighten the evil spirits. Sleep, grandfather. Sleep, grandmother. Sleep all. Sleep in peace, dear souls, and visit us at home when you have rested. Earth above the ground, air and tears on static bones. Cosmos and funeral feast, day of the dead. On the wing, a metaphysical combat of the bad with the pure, macabre fight that wins a gigantic kite, multicolored Cachiquel Colossus, getting drunk with warrior joy. It is a poem that I just wrote to show you that the gigantic kites, it's an expression of liberty, and I have written this for you. The wind blows, the sun has already come. Leave the dead in peace. The dawn of the first day of November is approaching. The kites begin to prepare to skim the skies and frighten the evil spirits that come to disturb the salty rest. Because according to the tradition, the wise grandparents decided that they had to throw papers to the wind so that the evil spirit clashes against them, and so let the dead rest in peace, so that they could then visit the family at home. The kite is a tradition that was installed in the indigenous communities of Zumpango, a town of Cachiquel people in Guatemala. A fundamental component of Guatemala with a deep pre-Hispanic matrix. Zumpango comes from the Nahuatl language, Zompatli, which means shelf for human skulls dedicated to the gods. In the celebration of the Gigantic Kites Festival, in Zumpango, the comets that are built can have a size up to 10 meters in diameter. It means 20 meters of height. This celebration is one of the many expressions of the closeness of people to death. You can see. Nowadays, the Gigantic Kai Festival of Zumpango is a platform to expose the feelings of the people, since each kai contains a message. These messages can be political, religious, of unity or peace, etc. It should be noted, though, that this festival is a cultural heritage of Guatemala since October 30 of 1998. And it is internationally recognized as a moment of a spiritual height and artistic culture. Personally, I think that although this party is in a specific town, due to the power of its expression, this celebration is becoming increasingly a national symbol. But although it is officially established, I will say that it touches upon the spirits of people around the world that visit this festivity. It will even say that the kite in Guatemala is already a death totem. The fact that a gigantic kite exists gives us an idea of power and possibility before the impossible. Although it is true that not the largest kites can fly, the smaller ones do. They serve as a metaphor for the world to raise its spirit with these megalithic artistic compositions. These are made with a lot of time in advance. And it is something that happens every year. The tradition was established not long ago, just 100 years ago, almost according to the documentation, but it's already a symbol. So just to finish, I would like to read the note about death.
which has to do with how the pre-Hispanic values still exist, taking care of what was before Mesoamerica, which takes from pretty much central Mexico up to all Guatemala, Honduras, and El Salvador. It's a big area. I don't know if you have the map in mind, but the thing that I want to point out is that this area still exists in the minds and the spirits. So here, the note. We must remember that the area that is now Latin America has not left its ancestral customs, but has combined them. With the establishment of the Spaniards, a new form of mestizo human being was generated. Actually, the Mexican writer José de Vasconcelos called the new human being the cosmic race, where all the aspects of what came from Europe and the world are combined with those of the conquered continent. The pre-Hispanic discourse is maintained, and people with original consciousness and syncretism comes, a mixture of forms and backgrounds. And this becomes evident throughout the whole continent, and all traditions are updated according to needs of today's mixed people. For the case of Mayan people, so the Bible, Mayan Bible, for the case of Mayan people, time counters and lovers of scientific contemplation, perhaps Christianity was not the best option with whom to combine, because the norms of the crucified one make a restrictive religion. There was no choice though. Those towns of Indian in loincloths were polytheist and loved science, or at least that we now call science. So, if physical finitude is based on the measure of time tied to our consciousness, which is the tool that helps us turn our life into something understandable in terms of sequential length of moments, then imagination allows us to modify that time and memory to establish certificates guaranteeing the facts of our existence. To finish, I would say also to point out that in the primitive and pagan epoch of pre-Hispanic people, the most precise calendar that exists until our days was developed, but is not used officially. In addition, pyramids were built that led to the underworld and afterlife. All that ended with the evangelization, and death was no longer related to the world beyond the grave, but to the Christian metaphysics, and the perception of death in the Christian world gave rise to a new mestizo symbols. Let's take La Guadalupe, La Virgen de Guadalupe. This historical vector of combination of bloods has traveled for 500 years, and that is where we are at the moment. However, constantly configuring life with new ideas and technologies that have been and will be. Thank you. Mange tak. Og nu er vi nået så langt i programmet, at vi skal have fornøjelsen af at høre Ragnar Christensen, der står oppe hernede allerede. Han er uddannet antropolog med speciale i blandt andet Latinamerika, og han har tidligere lavet feltarbejde i Mexico blandt narkohajer og bandemedlemmer, for jeg har nemlig kigget på nettet. Og Ragnar, han fortæller os om den mexicanske dødskult La Santa Muerte. Skal lige lyden er okay.
Jeps. Jamen, det var da noget af en introduktion. La Santa Muerte er faktisk også lidt bandeagtig. Det er så også der, jeg stødte ind i hende. Vi hørte her, jeg håber, I alle har været her, vi hørte Edith Hernandez fortælle meget levende om, hvad man gør i Mexico, når man fejrer de døde på de dødes dag, som der er udvidet til hele tre dage, og ikke bare helgernes dag hjemme. La Santa Muerte har den store forskel. Det er en knopskydning af hele den måde, som mexikaner forholder sig til døden på. Men det er så ikke de døde sjæle eller de døde helgerne. Det er simpelthen døden selv, man har gjort til en helgen. Og tilbeder i sådan en mere populær katolsk måde, fordi man ligesom gerne vil have, at hun hjælper dem. Og det gør man jo i katolicismen, dem af jer, der kender det. Altså, det er meget normalt, at man beder helgen om at hjælpe en med at finde en kæreste, med at finde en smykke, der blev væk, eller med alt muligt. Og La Santa Muerte, hun er så også blevet til sådan en slags helgen i Mexico. Vi kan se hende her. Og der er faktisk en historie, hvorfor sådan ender jeg lige pludselig med at studere det her i Mexico. Jeg var der af helt andre grunde, som jeg ikke skal komme ind på. Men min mexikanske kæreste, som der er min kone, vi stødte på sådan et alter, det er et gadealter, i Mexico City. Og det var lige da det begyndte at starte. Det var nogle transvestitter, der havde puttet noget op tæt ved, hvor min kæreste boede. Og det interesserede os lidt. Og så spurgte vi selvfølgelig de der folk, hvorfor står der en skelet her? Altså ligesom der er skeletter til alle mulige katolske jomfruer. Altså Maria eller Guadalupe, som er en af dem dernede. Så spurgte vi, hvordan kan vi være i tilbeder døden, som vi ser her, altså skeletvær, som om det var en helgen. Og det sagde de, jamen det kan vi ikke rigtig svare på, det er ret nyt. Men tag ind i Debito, som er sådan en slags bronze i Mexico City, der er der en, nogen kan svare på det. Så tog vi en taxa derind, den første, for vi ville ikke rigtig tage os derind, fordi det mente taxasføren ikke var sted at tage os ind. Men det ville den næste så heldigvis. Og så kom vi ind til familien her, der tilbage i 2002, jeg snakker om her. Og der var bare et klik med det samme med en her, Doña Ketta, som ligesom er kommet til at tegne det, der er blevet til kulten omkring La Santa Muerte. Det er en kult, som har vokset helt vildt lige siden. Altså der er nogen, der snakker om 12 millioner, det mener jeg nu er overdrevet, men altså der er rigtig, rigtig, rigtig mange, der har taget den til sig. Og det sjove er, at lidt på samme måde, som Edith Hernandez fortalte om, den måde, man ligesom er sammen med de døde, man fortæller om, hvad problemer man har haft. Altså man skal ligesom prøve at forstå det her med, når de døde har en præsens i ens liv. Altså det er ikke bare, at man skal huske dem. Det er faktisk nogen, der gør en forskel, men det gør hende her også. Men nu er det altså døden selv, vi snakker om. Det er ikke en, der har levet engang. Det ved de udmærket godt. Men vi tager hende lige ind i hjemmet. Så man laver sådan nogle aldre derhjemme. Man laver dem ind i sovekammeret. Man ryger en cigaret med dem om morgenen. Man giver dem tequila, marijuana, hvis det er det, kokain. Så kan hun rigtig komme op og køre. Man skælder hende også ud, hvis hun ikke gør, hvad man har bedt om, eller sådan noget. Så man får den der, hvad kan man sige, familiær forhold til hende som en helgen. Meget mere end til andre katolske helgener. Hun er faktisk meget mere human, selvom hun aldrig har været et menneske. Fordi hun netop også kan fejle, altså det er ikke altid, hun er lige godt humør. Og hvis det går helt galt, jamen, så tager hun jo faktisk også en. Fordi det er jo døden, vi snakker om. Så der er det her ambivalens omkring det, hende her helgen, men som også har utrolig stor magt, men indirekte. Det er ikke sådan, at man kan komme og sige til hende, ved du hvad, lige være med at dræbe mig. Altså, men man kan godt sådan prøve at være rigtig gode venner med hende, så hun måske lader en leve lidt længere. Selvom man også godt ved, at man har gjort lidt for mange dumme ting. Så det er et eller andet, så på et eller andet sted, og det er så der, det ramler sammen med, hvad kan man sige, det jeg egentlig har studeret i Mexico, som er netop kriminalitet og faktisk også ind i nogle karteller. Fordi det er noget, der tiltaler folk, som på en eller anden måde godt er vant til at omgives og omgås livet ambivalent. Godt ved, at det ikke er alt det bedste, de laver, men trods alt, så er der også en masse godt. Så det helt store med hende er faktisk, hvis vi kigger lidt historisk på det, og det er sådan lidt mystisk, der er ikke rigtig nogen, der ved, hvor hun kommer fra. Men hvis man, de allerførste bøger, jeg har fundet, det er tilbage fra 50'erne, jamen, der var det sådan nogle små hæfter, man solgte på heksemarkedet Sonora, som er et af verdens største heksemarkeder, som ligger i Mexico City.
Og der bad man faktisk til Lucifer og til La Santa Muerte samtidig. Så der er sådan en bibelsk oprindelse, som så bliver blandet med, hvad kan man sige, man prøver på at gøre hende sådan mere familiær, folkelig, altså, men i en sådan lidt mere besværlig form for familieskab. Men dengang var det noget, som kvinder, og det ved vi, fordi der er jo nogle antropologer, der skrev om det dengang, jamen, de brugte, når manden han var stukket af med en anden kvinde, og det var faktisk forfærdeligt. Altså, det var, fordi så endte de jo faktisk på sultens rand. Altså, det er sådan, altså, det, vi snakker virkelig hårde vilkår her. Og så kunne de faktisk bede 9 nætter i træk til den, de dengang kaldte La Santissima Muerte, og blandt andet også med nogle bøn til Lucifer, som jo er en falden engel inden for det her univers, om at få ham manden hjem igen. Gerne rigtig godt slået, og han skal græde, og han skal have ondt alle steder, og han skal dele med nemlig bare til at komme ydmyget hjem, og så har han bare stillet op. Altså, det var sådan noget, man bad 9 dage i træk, eller 9 nætter kl. 12. Altså, nu snakker jeg tilbage i 60'erne, men det var faktisk, hvad kan man sige, noget, man brugte på det tidspunkt. Og der hun så på et eller andet tidspunkt i den mexikanske historie, altså her i 90'erne, ligesom transformerede sig, altså sådan transmogrifet nærmest, og taget på sig og blevet til en helgenfigur. Hvad der lige er sket der, det kan jeg selvfølgelig ikke svare på, men jeg synes, det er meget interessant at se, hvordan de her, altså den her omgåelse, nu skulle vi snakke lidt om døden i dag også, som jeg har forstået hele programmet. Jamen her inviterer man faktisk en lunefuld død ind i sit hjem og gør til en familiemedlem. Man kalder hende faktisk både for mor, for søster, for datter, for, altså man også for ens kone. Man skiller hende ud, man elsker hende også, man lover hende en hel masse, som mænd har med at love kvinder, jo ikke også? Altså, det er ikke, jeg kommer med blomster hver uge til dig, og glemmer man så det, jamen så er det jo ikke sikkert, hun er ligeglad for en, og skulle man helt glemme hende, og bliver hun siddet over i en hjørne, jamen, så kan det godt være, hun bliver sur en dag. Man spiser med hende, man ryger med hende, man gør alle de her ting. Så man får, hvad kan man sige, en præsens af selve døden inde i sit hjem. Og det må man jo sige, det er sådan lidt, det er ligesom en tand videre, end at man 3 dage om året ligesom får muligheden for at mødes med sin afdødes sjæle, og på en eller anden måde hygge sig med dem, og spise med dem, og snakke med dem. Så den her får lige en tand mere. Måske nogle af jer, hvis I har kigget på sådan noget som Breaking Bad og alt muligt andet, men så det er faktisk, altså hendes, hvad kan man sige, image er blevet brugt i amerikanske film efterhånden, som det kartellerne bruger. Altså det ligesom, og det er faktisk også rigtigt nok, at nogle af kartellerne har også taget hende til sig. Men langt de fleste, altså vi snakker virkelig, virkelig mange her, har egentlig set på hende som en anden måde. Nu er hun faktisk blevet katoliseret, så hun godt kan stå inde i stuen. Nu er hun faktisk ikke sådan en, der gør de der ting. Nu er hun god nok. Og derfor tror jeg faktisk også, det er der, man finder humlen i den store udbredelse, hun har fået. Hvor det vil ende henne, det er ikke godt at vide. Men det var egentlig en måde for ligesom at fortælle sådan kort om den her, hvad kan man sige, meget levende verden, som det også er i forhold til, hvordan man forholder sig til døden. Hvis vi nu herhjemme for eksempel har lidt sværere ved det, altså jeg bliver tit spurgt herhjemme i forhold til Mexico og alt muligt andet, altså det er sådan, jamen det er faktisk også noget, der kan ændre sig ret hurtigt. Jeg var jo over på assistens, jeg ved ikke, om jeg har set, der er jo nogle af de arrangementer, der var herovre nu. Det jeg bed mærke i, det var faktisk, at rigtig mange af de private grave har sat en masse lys op ved deres døde, så der har været henne og besøgt deres døde, som jo også er blevet mere og mere en tradition alle helgenes dage. Så et eller andet sted tror jeg faktisk, det er noget, det bevæger sig hele tiden, ligesom det har bevæget sig her. Altså det er ikke noget, rigtig mange mexikanere, hvis du spørger dem, så vil de sige, det har ikke noget med den mexikanske tradition omkring dødens dag at gøre. Det vil jeg heller ikke mene, det har. Altså fordi det er noget andet, det er, at hun er der jo hele tiden, mens det andet, det er sådan en event hver år, en begivenhed, som man ser frem til og fejrer med stor hej. Så er hende her jo meget mere diskuteret. Der er jo nogen, der mener, det er satanisme og alt muligt andet, mens andre mener åbenbart, at hun er god nok, at det er rigtigt, at hun er en helgen, men bare en mere ambivalent størrelse. Nu skal jeg lige holde øje med tiden.
Kan det passe, der er 5 minutter endnu? Men udover det, altså... Så skulle det starte. Nå, jamen ved du hvad, så vil jeg egentlig bare invitere folk til, hvis der er nogen, der er interesseret i det, så kommer og spørger mig. Jeg går lidt rundt her, rundt omkring. Og så synes jeg, jeg slutter her. Det er Jeps. Jamen tak for det. Vi har lige lidt, vi skal lige... Det skrider en lille smule programmet, fordi nu skal vi jo lige have quizresultater. Og så er der også noget mariachi. Vi har modtaget nogle svar her, og hvis du lige holder her, Mikkeline. Vi har modtaget 9 sedler, og der var rigtig mange, der havde de 2. Første rigtige, nemlig Lars Løkke og Danske Bank. Hvorimod er størstedelen ikke fik den tredje rigtige. Der var mange, der skød på fodboldlandsholdet. Der var mange, der skød på landsholdet. Der var en enkelt, der skød på kvindelandsholdet. Men det er jo ikke det landshold, der er afgået ved døden. For det landshold, der afgik ved døden, var jo ligesom vikarlandsholdet. Dem, der blev indkaldt for at spille i stedet for det rigtige landshold. Og det var jo i Slovakiet, som der blandt andet var i det sidste vers. Men vi har faktisk 2, der har svaret dem alle sammen rigtigt. Så Mikkeline, jeg synes, du trækker, og så får du også lov til at sige navnet. Så Torben Toft. Torben Toft har fået en drink i baren. Jo, og så skal jeg lige sige i øvrigt, at der er jo noget mariachi, noget lignende noget. Vi skal lige også afrunde med noget spændende live musik. Thank you.
Jeg skal lige præsentere Gunni Torp og Ruth Hanna. Så giv dem en hånd. Jeg skal lige sige, ja. Jeg skal sige, at de har siddet og oversat to numre. Skrevet simpelthen to numre til lejligheden. Mariachi inspireret musik. Og også oversat, eller hvad? Nej, så har okay. Vi snuppet en gammel Bjarne Jes Hansen oversættelse af en sang, I godt kender. Men det er en overraskelse til sidst. Fantastisk. Fantastisk. Ja. Tusind tak. Denne aften og denne fest,
Men der er faktisk nogen, der har glædet sig måske endnu mere. Og det er dem over på den anden side. Eller dem nedunder. Meget. Kalder på os på den anden side, så klæder jeg på og støver jeg af. Ret ryggen ud, nu er det på tid, for vi er inviteret til de dødes dag. De snakker om os på den anden side, noget sandt og noget de bare finder på. Find stokken frem, nu skal de få at vide, hvem vi var og hvad vi kunne formå. Vi kommer, når I kalder. Vi kommer, når I hejser vores flag. Vi kommer, når mørket falder. Vi kommer til de dødes dag. De bager til os på den anden side, at dufte brød igen. Kæber rasler, tænder knisler, vi vil bide og smaske, lad os skynde os derhen. Og de steger til os på den anden side, de skænker vin og gør os det bekvemt. De savner os, ja, det kan vi lide. Husket og elsket, aldrig glemt. Og vi kommer, når I kalder. Vi kommer, når I hejser vores flag. Vi kommer, når mørket falder. Vi kommer. En dans for knogler og en cha-cha-cha. På sjælevinger skal vi ud og ride, for vi er inviteret til de dødes dag. Og vi kommer, når I kalder. Vi kommer, når I hejser vores flag. Vi kommer, når I hejser.
Tusind tak. Må jeg bede jer om noget? Må jeg bede jer om, at hvis I kender bare en lille smule af den næste sang, så synger jeg med. Kan vi aftale det? Vi har en aftale, og vi har en aftale. Og vi har en aftale. Ej, for den er så god.
kærlighed.